velkommen. Det er simpelthen jeres yndlings Albert og Bert. Vi har simpelthen bedt jer derude om at stille en masse spørgsmål om mig og Bert, fordi vi er jo brødre, hvis I ikke ved det. Ja, roligt. Hvis folk tænker, hvad fanden er det, de laver, så er det en hyggelig Q&A. Albert, kan du dreje din hat rundt på én finger? Nå. Skal vi ikke begge til prøve? Det skal vi ikke. Er du klar til det, Bert? Hvem er den klogeste af jer to? Ja. Hvad siger du, Bert? Det er mig! Hvorfor? Det er mig. Du går ikke i skole. Ja. Men hvem kan spille Matador? What the fuck? Albert, du slår. Nå, kom. Hvad kunne det være? Et spørgsmål her, som mange gerne vil vide. Mange er interesseret i det. Starter din bror på YouTube? Ja. Vi overvejer det. Det er jo ikke kun mig, der skal tage beslutningen. Det er også Albert. Det er også mig, fordi jeg skal hjælpe jer med kanalen, hvis vi skal gøre det. Vi vil rigtig gerne, men så skal vi bare vide det for jer derude. Vi skal have noget der ligesom siger, at det skal I. Så hvis Bert skal starte sin egen kanal, så gå ned i kommentaren og skriv Bert skal det. Fordi så gør vi det fandme. Så er det guldtuben, Bert. Guldtuben. Stop. Kom. Er det hjemmeis, det der? Det er hjemmeis. Er det hjemmeis? Ej. Det skal vi ikke. Nej, det skal vi ikke. Det. Hvordan skal jeres drømmepige se ud? Altså, det skulle det, det ved jeg ikke. Hvordan din drømmepige? Ej, min drømmepige, det er simpelthen at være økopige. Hun skal bare se godt ud. Og så skal hun bare være vegetar. Kendall Jenner. Kendall Jenner! Er det din drømmepige? Det er vores drømmepige. Vores drømmepige. Hvad er det mest irriterende ved at være Alberts bror? Det kan jeg jo ikke. Jeg kan jo ikke sige det mest irriterende, fordi det er alt sammen jo fucking irriterende. Lad lige være. Lad være. Så jeg må ikke drikke, eller hvad? Du skal bare lade være. Har jeg nogensinde overvejet at sælge hinanden? Altså, det... Har du nogensinde overvejet at sælge mig? Lidt. Fordi det kunne godt være sådan... Lidt. Johnny Depp måske, det kunne han lige ringe. 5 millioner. Jeg har allerede store planer om at sælge Bertram til de helt store rapstjerner. Så bare han ved en af de der store rapstjerner, der står I got a bag in a bowl and I got it to the world. Bertram, kan du lide Alberts sange? Hvad laver du? Han fyrer med hans danske. Hey, stop. Den her sang med sådan 10.000 gange på en måned. Der er sikkert også mange af dem derude, der har hørt min sang 100.000 gange. Og ved du, hvad vi kan sige? Hvad? Der kommer snart en ny sang! Og den er jeg allerede træt af, fordi jeg har allerede hørt på den 24/7. Rigtig ørehænger. Det bliver årets sommerhit. Det kommer ud cirka om en måned. Det bliver så godt. Solnedgang kommer. Der har en højtaler, men... Hvem har længst hår? Emmehen. Mig og Bertram har begge to fået fucking langt hår. Hvor er din til? Det er hernede. Ej, vi er lige langt hår, nå. Der er rigtig mange, der faktisk begynder at skrive i videoer. Hold kæft, hvor har du fået langt hår, Albert? Klippes. Min plan er nu, jeg skal have hår hernede til, og jeg klipper mig ikke før. Jeg skal lige en Brad Pitt. Spilmester Martin hår. Hvis I var en kendt person, hvem ville I så være? Spilmester Martin. Vil du sige det? Ja. Hvem vil du være, Bert? Den der kendte hund fra Hollywood. Din ligner hund. I spil, kan du høre den? Nå, den når vi ikke. Bert! Den hold lige op. Bert! Gider sgu da ikke have is nu, mand? Altså, hvor fanden bliver den af, mand? De har ikke flere is. Pomfritter? Pomfritter? Ja. Så er der aftensmad! Han var helt op ad vejen. Kan I godt lide Markus og Martinus? Og ved du hvad, mig og Bertram, vi elsker Markus og Martinus. Og ved I hvad der skete for 3 dage siden? Er det 3 dage siden? Altså, jeg var i København, og så stod jeg der. Vi var inde i sådan en skobutik. Så sagde hey, Bert, se lige om det der er. Så tænker jeg, fik du et billede med dem? I kan se billedet lige her. Jeg var helt vildt med nøse og sådan noget. Det var helt... Kender jeg intet for et billede? Og så er de sådan... Jo, Martin, kom her billede. Hvordan hørte det? Jeg sådan... Så det... Hvem kan drikke et glas vand hurtigt? Vi har 2 glas her. 3, 2, 1, go! Det var mig. Det er storebroren. Yes. Vi har et rigtig godt spørgsmål her. Bare læs det. Bertram ligner en melon. Ja. Yeah. Og nu kan man så spørge, hvorfor har Albert valgt at tage det med? Det er faktisk ikke sjovt. Nå? Jeg mener sådan... Du ligner fucking... Jeg snakker med mor og far, det går. Hvilken frugt vil Bertram være, hvis han har frugt? Han vil være fucking melon. Alle der siger det til mig, så... Det er klart, når du ligner melon, mand. Hey, hallo, mand. Fuck.
Bertram, det var simpelthen alt for dag. Vi er kommet tættere på hinanden. Ja. Vi har hygget. Og måske starter vi Bertrams kanal, men så skal I gå ned og skrive det i kommentaren. Gå ned og gør det. De vil du starte, Bert? Ja, kun. Ja. Og så laver vi fucking mange videoer sammen, mand. Ja. Så laver vi mange videoer. Tak fordi I så med. Husk at like. Følg Bertram på Instagram. Bed om det, men følg mig lige på Instagram. Følg på Instagram. Bertram the one. Det står lige her. Eller sådan. Det står her. Og så siger jeg bare som altid, vi ses i næste video, og glæder jer til min næste sang. Det bliver skide godt. Vi ses. Vi ses. Hey!